Den her film, den handler mere præcist om, hvordan arbejdsløshedsforsikringslovgivningen skelner imellem de to ydre begreber. I den forbindelse er begrebet egen hegning og risiko et nøglebegreb. Hvis du er ansat som lønmodtager, så har du en arbejdsgiver, som har regningen og risikoen. Det er arbejdsgiveren, der har kontakten til kunden. Det er arbejdsgiveren, der får pengene hjem fra kunden. Og hvis det er sådan, at kunden alligevel ikke kan eller vil betale, så har du alligevel som lønmodtager ret til din løn. Det er arbejdsgiveren, der har risikoen for at få pengene hjem. Som selvstændig erhvervsdrivende derimod, der er det dig selv, der har den regning og risiko. Du er din egen lykkesmed. Du aftaler en opgave i en kontrakt med kunden, så går du hjem, og så laver du den, sådan som I har aftalt det. Og når du er færdig med det, afleverer du den til kunden, og så får du dit honorar eller den betaling, som I har aftalt. Hvis ikke kunden kan betale eller vil betale, fordi det, han synes måske, det var noget andet, I havde aftalt, du skulle levere, så er det dig selv, der må sørge for at få hentet de penge hjem på den ene eller på den anden måde. I forhold til arbejdsløshedsforsikringslovgivningen, så har det nogle konsekvenser, hvis arbejdsløshedskassen de vurderer eller tager stilling til, eller hvis du selv beskriver det over for arbejdsløshedskassen som selvstændig virksomhed. Det har nogle konsekvenser i forhold til, hvordan din sag den skal håndteres i arbejdsløshedsforsikringssystemet. Det første område, hvor der er forskel på reglerne for selvstændige og for lønmodtagere, det er i forhold til, hvordan man bliver ledig. Som lønmodtager har man en kontrakt, som bliver sagt op, enten af dig selv eller af arbejdsgiveren. Som selvstændig erhvervsdrivende, der bliver du ledig på den måde, at du, som det hedder, dokumenterer ophør af drift af selvstændig virksomhed. Og hvordan gør man så det som konsulent, eller som arkitekt, eller som designer? Hvis man er momsregistreret, så skal man afmelde moms. Hvis man på sin hjemmeside annoncerer med, at man udbyder sine serviceydelser som selvstændig, jamen så skal man gøre opmærksom på, at det gør man ikke længere. Hvis man har nogle særlige produktionsmidler i virksomheden, jamen så kan man skulle afhænde dem. Og hvad kan det være for noget? Jamen, hvis man har licenser på tegneprogrammer eller sådan et eller andet, jamen så skal man opsige de licenser for at dokumentere, at nu er man stoppet med sin selvstændige virksomhed. Det har betydning i forhold til beregning af dagpengeretten, om man er selvstændig eller lønmodtager. Som lønmodtager er der jo en arbejdsgiver, som hver måned indberetter til skattevæsenet, til det her e-indkomstregister, hvor mange timer man har arbejdet i den pågældende måned. Så der har arbejdsløshedskassen mulighed for at gå ind på e-indkomstregisteret og hente dokumentationen på, at man opfylder arbejdskravet. Som selvstændig erhvervsdrivende, jamen der skal man selv godt gøre over for A-kassen, at man opfylder arbejdskravet. Arbejdskravet er i princippet det samme, uanset om man er lønmodtager eller selvstændig erhvervsdrivende. Man skal dokumentere et års arbejde inden for de sidste 3 år. Som lønmodtager kan A-kassen jo finde de oplysninger på indkomstregisteret. Som selvstændig, der skal du beskrive opgaver, beskrive projekter, sådan at der er mindst et års arbejde inden for de sidste 3 år, og som selvstændig er det defineret som mindst 52 uger med mindst 30 udfakturerede timer. Det skal så samtidig underbygges ved at fremlægge årsregnskaber eller sådan noget, som viser, at der knyttet til de aktiviteter, du har haft, også har været en reel indtjening i din virksomhed.